Godt, Mia! Det kan jeg ikke. Jo, du kan. Kom så. Der sker intet. Sådan. Jeg kunne lige vide, jeg har allerede overskrevet min grænse så meget. Det er fedt, Mia, ja. Mathias. Det rykker det rimelig lige. Er det her ikke ligesom en svørbane? Nej. Det er ikke så mange lige nu. Det er en svørbane. Ja. Det er en svørbane. Det er en svørbane. Mia, kom nu. Så rører du ind i Sasmin.